bølle med igen på min film. Husk at like alle mine film på YouTube. Min lille søde lille hundehvalp. Så jeg bliver rigtig glad. Men nu er det blevet rigtig koldt. Frostvejr. Når der kommer damp ud af munden, så er det virkelig koldt. Jeg skal lige bare ind i varmen, ikke også, bølle og dreng? Kom, bølle. Åh, bare bølle. Kan du lave en 100% protein igen? Skal du kun tisse? Nina. Skal vi sådan der?